Goddag og velkommen til Syng med og musik. I dag kan vi tage højskolesangbogen frem. Vi skal slå op på nummer 310. Vi skal synge Nu lyser løv i Lunde, nummer 310. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, til dit rige og magten og æren i evighed. Amen.